Her er station 3. To en halv times direkte radio. Jeg er Susanne Holmen. Så kan det ikke vente længere. Nu kommer station 3. For første gang og med masser at byde på. Udover den gode musik, hvad med for eksempel lidt at blive klogere af og lidt at grine af? Det er nemlig i dag, at parkeringsvagterne indleder jagten på de stakkels bilister, som drøner rundt i storbyen og spreder udstødningsgassen i et jævnt lag, mens de svedende og oprørte forsøger at finde en parkeringsplads. Og når de så giver op og smider bilen på cykelstien eller i en fodgængerovergang, så begynder underholdningen. Danske bilister bobler af fantasifulde undskyldninger, når parkeringsvagten skruer bissen på, og hætten er kuglepinden. Station 3 går over alle grænser, også landegrænser. Station 3 tager til Grækenland, ikke for at nyde solen, men for at høre, hvordan et land, som ikke ejer en sneplov, klarer en snestorm. Her i Danmark er det udsalgsfeberen, der hærger, og Station 3's reporter tager kampen op med de hærdede udsalgsfanatikere. Er det godt, lille skat? Kys, kys. Og straks får man et billede af en smilende og længselsfuld kæreste i den anden ende af telefonlinjen. Og det er sikkert også et rigtigt billede i de fleste tilfælde. Nu bliver det i hvert fald teknisk muligt at se sin kæreste på en lille telefonskærm, når der uddeles kys. Et nyt telefonnet starter i dag, og du får et kig ind i fremtidens elektrondrøm. Station 3 har meget mere at byde på frem til kl. 18.30. Ikke mindst en stabel af god musik, når den er bedst. Jeg gør det hvert år. Køber for hundredvis af kroner de bedste julegaver, jeg overhovedet kan opdrive. Og hvert år, der går jeg rundt og ærger mig over, at de fleste af julegaverne er sat ned, når julepynten den er væk fra forretningernes udstillingsvinduer. Kort sagt, januarudsalget er i gang, og vi stiller om til vores kommentator, Kåre Sand. Ja, og velkommen her til det 17. januarudsalg i Lyngby Storcenter nord for København, hvor vi skal overføre en yderst interessant kamp. Der er kraftige prisfald herude, og spillerne virker meget opsat i år. De har jo været på banen allerede i morges, og der varmede de op ved den obligatoriske kødannelse. Banen, den er en smule tung, det har jo regnet kraftigt hele dagen, men det kan jo vise sig at være en fordel for de hjemgående husmødre. De plejer at stå bedre fast i nærkampene. Det er helt tydeligt, at spillerne går efter mærkevarerne, og det kan være en fordel for det teknisk betonede spil. På selve banen er der et commando raid i gang herude på højrefløjen, der piftes. En brutal nedslagning af en pensionist. En brutal nedslagning. Pensionist med nettoposer gik direkte i benene på en yngre gravid kvinde. Spillerne de bliver jo yngre og yngre, men der er stadigvæk de solide ældre markeringsspillere, som sætter sig på kampen. Gul kort. Der er heller ikke meget at tale om det her. Det var jo ikke et decideret professionelt frispark. Spillet er i gang igen. Der er en blind herre med stok og solbriller, som løber op igennem centerforsvaret. Han kører selv, kan jeg se, et helt utroligt ryg direkte forbi tre ekspedienter ind til de nedsatte herreunderbukser. Han kaster sig frem mod målet. Der er en kasse, der står klar, og han griber den 6 par lange til halv pris. Flot gået på ellers så vanskelig en bane. Kampen herude i Lyngby er jo en slags forpremiere for den store... et godt forsøg der. Jeg var ved at sige, at det er en slags forpremiere på den store salgsturnering, som starter på mandag. Og der er straffespark her, se. Der er straffespark foran det rosa og lyseblå damelingeri. En herre i jakkesæt forsøgte at komme hen til kasserne med blonde behåver, men blev hægtet af en dame i pels. Ingenting, siger dommeren. Ingenting. Der er gul kort for at filme. Der har været en del diskussioner om varebytning herude. Men, der skal betales tilbage eller byttes, hvis der er fejl på varen, medmindre at varen er skiltet med anden sortering. Og det forstår en efterlønsmodtager ikke. Dommeren overfuses på det groveste. Der er klumpspil, synd for spillet her. Destruktivt spil, det minder om et Moskva-udsalg. Der er ikke spredning nok i spillet, og så sparker efterlønsmodtageren ekspedienten i skridtet foran de nedsatte kondisko. Der er en udvisning på vej, kan jeg se. Han kaldes hen til dommeren, rødt kort fra vel og tak. Kampen er forbi for hans vedkommende, og tilskuerne forstår det ikke. Ærgerligt, at det skal slutte på den her måde. Men slut forløbet herfra fra det 17. januar-udsalg i Lyngby Storcenter. Vi vender senere tilbage med uddybende kommentarer fra kampen.